Ham der Sigurd Barrett. Går han så helt meget med Barat? Barat, det er sådan en hue, eller sådan en militær hue. Det skulle man tro, når han hedder det. I skal fandme ikke regne med, at der er plads på min færge, hvis ikke I kommer i ordentlig tid. Det er fuldstændig umuligt for mig at planlægge. Hvis ikke... Som der Don Ø. Don Ø der. Bor han så på en ø? Jeg vil bare lige sparke det ud i plenum, så folk eventuelt kan diskutere det med hinanden, og så melde tilbage til mig. Mit spørgsmål er, hvordan holder man en rigtig, rigtig hyggelig Sankt Hans aften? Kan du skrive eller ringe? Ja, men det kan fandme godt ske, jeg ikke er særlig pæn. Men jeg er fandme hurtig. Jeg er blevet udsat for hård fysisk tortur 582 gange i mit liv. Men heldigvis er jeg kommet ud på den anden side som en helt, helt normal menneske. Jeg skulle bare lige huske at se, at det var fra kl. 18, at man kunne komme til mit jubilæum. Så... Det vil vi blive glad for. Jeg vil bare sige, at jeg har haft god brug for mine kondomer her for nylig. Dem har der været godt brug af. I min familie bruger vi det meste af året på at forberede os på Mikkels dag. Hvis du vil sige noget, så husk for guds skyld at gøre det langsomt, så jeg kan høre, hvad du siger til mig. Jeg er virkelig træt af dårlige oplevelser. Husk nu for fanden, at det er storken, der kommer med børnene, og ikke noget af det andet griseri. Så, nu er det sgu sagt.